Om 10 år, der man håber selvfølgelig, at man har taget den samme vej, som du også har taget, den her med, at man, jeg ser mig ikke selv som receptionist om 10 år, så jeg måske et andet sted med noget mere ansvar. Kom så med det. Man har lov til at have ambitioner her, men det har man lov til, og det får man meget hurtigt, når man arbejder her. Når man får så meget ansvar, så føler man også, okay, jeg er klar til at tage noget mere. Så jeg ser mig selv med en lederstilling. Inden for de næste par år, så ambitiøs vil jeg gerne være. Jeg vil ikke sige 10 år, jeg vil sige, inden for de næste par år, så håber jeg at få en lederstilling og lede en større gruppe af mennesker, af kollegaer. Nu har jeg haft mange jobs i koncernen, men jeg har egentlig aldrig rigtig... jeg har altid været glad for mine jobs, men jeg er virkelig glad for det nu. Altså, jeg synes bare, at jeg er havnet på den rette hylde, og muligheden for måske selvfølgelig at være på MPL i rigtig mange år, men hvis man så også kunne få lov til at afprøve det vores andre hoteller, og det er jo netop det her med, at vi jo ikke er en fuldstændig stringent kæde, altså vi har jo forskellige hoteller under samme paraply, og det er det, der er så spændende også, at det er nogle forskellige huse. Så. Jeg tror, hvis jeg er her i koncernen om 10 år, så er jeg nok det samme sted som jeg er i dag, men så er jeg bare på et andet hotel, selvom det er stadigvæk et Tivoli Hotel, så har det udviklet sig igennem tiden til at være et andet til at være et andet hotel om 10 år, som kan det i markedet, som der er nødvendigt at kunne om 10 år. Det er svært. Jeg havde jo ikke forestillet mig, at jeg lige skulle sidde her i 10 år, så man kan sige, at det, der lige gik 10 år, gør jo så, at man tænker, hold op, kan der lige gå 10 år mere? Det tror jeg faktisk godt, der kan. Det er jo det der med, at man føler sig komfortabel i sine rammer, og nogle gange kan det jo også være rigtig svært, fordi vi er jo nogle direktører, der sidder her i mange år, vi har nogle fantastiske talenter, der også står derude. Men ja, rammerne er der, så jeg har svært ved at sige, hvor jeg ellers lige skulle være. Det kan godt være, at der var plads til mig sted i organisationen, et andet sted. Men jeg lige nu er jeg glad, hvor jeg er. Altså, hvis det var sådan mit mål, så ville det være klart som hoteldirektør, ikke? Ja. Men jeg kunne også sagtens se mig selv i den samme funktion om 10 år. Ej, så ville det være et hotel i Arbejdsen, ikke? Ja. Det kunne sagtens være, som Signe siger, hendes job, for eksempel. Så du bare få over til at sætte sit job? Ja, det ved man aldrig. Jeg ringer Det ved man aldrig.